Bonus! Fællesæb! Tag nu bolden fra ham! Kom her, Spog, fast! Jamie på plads! Jay! Kom igen, Klaus Brock, kom videre! Kom så! Kom så, Nico! Nej! Igen. Nico! Ned, ned, ned! Se! Godt til! Har I prøvet at spille ud armere? Nicolas, gør dig fri! Nicolas, på midten! Et moment! Nej, ikke det her. Nej! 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 Godt, Carl Johan! Kom så, Nico. Godt, Nico! Sådan der! Godt! Magnus, super! Ja, Carl Johan! Sådan der! Kan gøre han det. Han hugger den der ind.